Hej og velkommen til Purple Reviews. Rasmus her. I dag der skal vi smage på en aroma fra fuld damp fremad. Det er den, der hedder Exotic Ice. Og der står, at det er eksotiske frugter og coolment. Den har jeg blandet op 10% i en 70-30 base. Så 70 VG 30 PG procent og så 10% aroma i det. Den har stået i 12 dage cirka, deromkring. Jep, men lad os springe ud i det, smage på tingene. Jeg har sat en fumo op med en mesh single coil, landet på 0,7 ohm og 22 watt. Så lad os smage på Exotic Ice. Jo. Jeg vil jo sige med det samme, jeg er jo ikke den her store mentol friskhedsdamper i den grad. Men helt klart noget cool mint. Kold mint med lidt sødme på, og så er der en frugtsødme på den i bunden af den. Men jeg synes godt nok, at den er meget cool mintet. Jeg får en snært af det her frugt, eksotiske frugtsmag til sidst på den. Ja, så synes jeg, det er meget er cool mint, der er en fremtrædende på den. Ja. Så den kan tankes. Jeg satte den Aspire Kleito op med en altså A-del. Landet på 0,5 ohm og 36 watt. Lad os se, hvordan den er der. Ligesom på messen, den er her. Den har meget cool mint. Og så en sødme, frugtsødme til, lige til sidst på den. Men som sagt, jeg er heller ikke den store mentol freak. Jeg kan ikke skille det ud så godt, når der er så meget, eller når den er meget frisk i det. Cool mint, og så en lille snært af noget eksotisk frugt til sidst på den. Ja. Jeg skal lidt varm, lad os se, hvordan det ser til det. Jeg satte en Double Vision op med Nichrome. Dual coil, den er på 0,3 ohm. 65 watt. Så lad os se, hvad den siger til det. Og det var bedre. Stadigvæk meget cool mint. Rigtig meget. Den er godt frisk. Skal vi ikke sige det? Og så men jeg synes, at jeg får mere. Jeg synes, der kommer noget mere. Kommer lidt mere eksotisk frugt til sidst på den. Jeg våger pelsen. Skruer den op på 95 watt. Håber, jeg overlever. Lad os prøve en gang. Kommer mere sødme frem på den her eksotisk frugt til sidst på den. Men det er til sidst. Der er altså god friskhed i den her. Jeg kan lige tage mere juice. Jeg kan godt lige prøve noget.
om jeg så overlever det. Nu må vi prøve at kigge på det. Det er ligesom om, at frugten kommer mere frem, når den får noget mere varme. Vi skruer den op på de 115 watts. Lad os se, hvad den siger til det. Lille smule mere sødme til sidst på den, det her eksotisk frugt. Men altså, som sagt, er jeg heller ikke til de her meget, meget, meget friske væsker. Juices. Skal vi bare sige, juices. Og det er den her. Det er altså en god power af cool mint. Det er den her friskhed med lidt sødme i bunden. Og så bliver den lige sluttet af til sidst med lidt eksotisk frugtsmag. Det er i hvert fald sådan, som jeg får den. Så, men jamen til en frisk, frisk juice, mint juice, frisk mint juice, med en lille afslutning af lidt eksotisk frugt, så er det den her exotic ice, og det er den i hvert fald, den er i hvert fald is, det er helt sikkert, der er godt med friskhed den. Ikke. Den kommer lige, den kommer her til allersidst, kommer der lige sådan en snært af det her eksotisk frugt ting på den. Men ellers, det er en frisk juice. Men er man til frisk juice, men snært af lidt eksotisk frugter, så exotic ice fra fuld damp fremad. Jeg vil slutte af, og så blot sige, om man spørgsmål, diverse, Facebook, purplereviews.dk, og Dadafo, skal vi også huske. Altså ind der, og ellers have det rigtig godt derude, og op med dampen.